I dag der skal vi male den her gamle skolebænk, og den skal selvfølgelig have nogle gange kalkmaling. Og det jeg egentlig vil starte med at give den, det er en ny en, de er kommet med, Vintage Paint, en der hedder Antique Cream, som desværre ikke er på farvekortet endnu. Men det er en, altså, kan man sige, lidt en knækkehvid farve. En rigtig flot farve i hvid, synes jeg. Og det tror jeg, at vi starter med at give bænken her et første lag med den her. Så det går vi i gang med. Så er vi faktisk klar til at gå i gang med at male bænken her. Og som vi altid plejer at gøre, så er det jo bare at male lidt tilfældigt på her. Så det ikke... Jeg synes, det får altså det bedste look, så det bliver lidt tilfældigt. Nu må vi se, hvor mange gange jeg giver pladen, eller hvor mange gange jeg giver bænken her. Om den skal have to gange, eller om jeg kun giver den én gang, fordi jeg vil egentlig ikke have det... Altså, jeg vil egentlig ikke have den helt dækket til. Jeg må godt se, altså bliv ved med sådan lige at få noget af det grønne her måske frem, og træfarven heroppe, den har jeg ikke noget imod, at den kommer frem. En lille teknik, man kan bruge, når det er, at du maler for at få lidt mere ru overflade, når du begynder at bruge voks til allersidst, det er simpelthen så at hamre den her ned i. Det kommer til at se rigtig fint ud, når vi skal til at lege med noget voks bagefter. Men ellers er det bare at gå i gang med at male her. Og lave lidt sjove effekter på den. Så har den klare voks, den her sat sig på bænken her. Og nu vil jeg gå i gang med at bruge den brune voks, hvis jeg ellers kan få den op. Så den brune voks er jeg til at gå i gang med nu, og det er egentlig samme princip, jeg bruger, som jeg gjorde med den klare voks. Og det kan godt være, at det ser lidt vildt ud, når jeg putter det her på, men jeg tror faktisk, det bliver rigtig godt. Jeg starter med at bare smøre et godt lag på her, og så kan jeg selv bestemme, hvor meget er det, jeg vil have, der skal være synligt. Så efter jeg har puttet den brune voks på, så begynder jeg at polere lidt af, så det ikke bliver så tydeligt selvfølgelig. Så du bestemmer jo lidt selv, og jeg kan gå ind igen og lege lidt med den klare voks igen. Jeg henter den lige her. De sætter sig godt fast. Jeg kan jo gå ind sådan lige og lysne lidt nogle enkelte steder. Jeg ved ikke, det kan være, det er lidt svært at se, men det bliver lige lidt lysere, hvor jeg bruger den klare voks igen. Så den kan man sådan bruge lidt, så det bliver lidt sådan et ujævnt look herfor. Men man bestemmer helt selv, hvor meget man ligesom synes, at den skal have. Jeg synes, at den brune her, den giver noget godt patina, og får det til at se lidt mere gammel ud. Lidt mere antikt, og det kan jeg rigtig godt lide. Men det er egentlig bare at gå i gang, og så får du det look, som du nu, altså på det på, som du nu synes. Det, at jeg har brugt penslen sådan at duppe på, det synes jeg, at den går ind sådan lige og tager nogle af de der ujævnheder, så lægger voksen sig der. Og det er den effekt, som jeg sådan set ønskede at få ved, at jeg sådan med male penslen der til først, altså sådan duppe det på. Så det bliver sådan lidt mere, det bliver ikke så fint, det bliver mere et sådan lidt rodet look, kan man sige. Og det synes jeg, det bliver rigtig godt. Så det er egentlig bare at gå i gang med at få det hele at vokse her. Så bliver vi faktisk færdige med bænken her. Og alt jeg egentlig har givet den, det er et lag med den, der hedder antik creme. Så har jeg givet den et lag med den klare voks. Og så slutter jeg af med en brun voks. Fordi jeg har startet med den klare voks, det er, hvis jeg putter den brune voks direkte på, så kan den være lidt sværere at gnide ud. Så sætter den så mere den brune farve. Så derfor har jeg brugt den klare voks først, og så kan jeg nemmere ligesom lege lidt med den brune voks, og så,
Så har jeg slebet lidt enkelte steder også. Det er jo en smagssag, om man har lyst til det. Men man må sige, at den har fået et lidt mere rustik look, og den vil jo passe super godt ind til nogle af alle de hvide møbler, vi måske har i vores hjem. Med lidt hørpude og lidt flotte lysestager og lidt, der står herpå. Så nu lader jeg den tørre, og den skal godt, den må godt tørre i hvert fald en uges tid, i hvert fald for at være sikker på, at boksen har her det så godt ind i mærken, i maling. Men det bliver sjovt, når den skal ind og pyntes med lidt brugskunst.